Ej, det var da ikke godt med Gittes kat, der blev kørt ned ude på den store hovedvej i går. Ved du hvad, de kører simpelthen så stærkt ude på den store hovedvej. Det er helt hul i hovedet. Ej. Magnus! Ej, hvordan går det med dig? Jeg har ikke set dig i så lang tid. Ej, kom lige herud en gang, så jeg lige kan stille dig nogle spørgsmål. Det gider jeg simpelthen ikke. Ej, Magnus, kom nu herud. Nej, jeg gider ikke lige nu. Ej, Magnus, skal du lige for Lindas skyld. Hun er her altså ikke så ofte. Vi bider ikke. Nej, jeg er bare så kikset. Altså, og det går godt over i skolen og det hele? Jo, det går fint over i skolen. Ja, Magnus han får sindssygt gode karakterer over i skolen, kan jeg godt lige love dig for. Ikke også, Magnus? Ej, nej, der fik jeg så 0,2, men okay. Ja, 0,2. Nå ja, men den der karakter, du fik i skolen for et par måneder siden, den var da meget god. Der fik jeg så 7. Det var 7. Har du fået en kæreste endnu, Magnus? Nej, jeg har ikke nogen kæreste. Ej, Magnus, han har da et lille emne. Nå, er du lidt lun på nogen, var Magnus? Nej, der er ikke nogen, jeg er lun på. Du er da lidt lun på hende der, Sofie. Nej, mor, jeg har ikke noget med Sofie, vi er bare venner. Der er vel altid et lille emne. Du er godt nok en flot ung mand. Ja, jeg ville helt sikkert gå efter dig, hvis jeg havde været lidt yngre. Jo. Det er altid dejligt med lidt mandligt selskab. Må jeg ikke være så nu? De er unge nu til dags. det rager bare ikke jer. Ej, Magnus. Ej, han er bare træt af sådan nogle gamle koner som os. Ej, vi er bare nogle gamle koner.